Nej, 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 Squat, for det er alt for lang tid siden, at jeg har sagt, hvad så Squat, rigtig hjertelig velkommen tilbage til en ny video. Huha, det har været mærkelig tid på Tobias Møller-kanalen de sidste par måneder, og I tænker sikkert, Toby, har du bare siddet og hævet dig selv i divaniveren, mens du har set noget. Og nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Det er nemlig sådan, at jeg i januar startede en ny kanal, som de fleste af jer nok ikke har ladet næsen gå forbi. Det kan man overhovedet ikke sige. Men hvor kan du sutte dig selv? Hvor har jeg ikke ligget på den lades? Eller det vil jeg faktisk lade være med, hvis jeg var dig. Siden 2023, der har jeg kun lagt, hvad der svarer til en 3-4 video op på den her kanal. Og det er fucking for dårligt. Men der er en helt speciel årsag til, hvorfor at jeg kun har smidt de her få videoer op på kanalen. Ej, lad nu være, mand. Seriøst. Jeg prøver lige igen. I januar der startede jeg en ny kanal sammen med Camilla. Det var egentlig bare i håb om, at vi kunne få jer med over på den nye kanal. Den her nye kanal er gået fuldstændig fremragende, så af hjertet tak for det. Men det er sjældent, man kan hive i successnoren, uden at den hiver lidt tilbage i den anden ende. Det jeg prøver at sige, det er, at alting, der har noget godt, for helvede, jeg skal lade være med de her metaforer, det får jeg ikke noget af. Det er som regel sjældent, at når der sker noget godt, at der ikke også sker noget lidt dårligt. Javel, det går sindssygt godt på vores nye kanal, men den her kanal, som egentlig er mit hjertebarn, har stået meget, meget stille, og det skal vi have lavet om på. Og jeg har tænkt, og det gør jeg faktisk en gang imellem, det er sygt nok. Nej, jeg har tænkt rigtig meget over, hvordan kan vi ligesom tage Tobias Møller-kanalen og så ligesom forny den. Det har været meget det samme de sidste mange år. Hvad fanden kan man gøre for ligesom at forny noget indhold på den her kanal? Fordi jeg vil ikke lægge skjul på, at mine favoritvideoer, der er på min kanal, det er mine vlogs. Det der er fedt med vlogs, det er 1. De er lidt mere ægte. 2. Der er meget mere frihed. Og 3. Der sker meget, meget mere i en vlog, end hvis du bare sætter dig ned og laver en gammeldags YouTube-video. Så jeg har simpelthen taget den beslutning, at på den her kanal bliver det hovedsageligt vlogs, der kommer i fremtiden. Der kommer selvfølgelig også gutterne videoer. Det fører mig så hen til det næste problem. Det er nemlig sådan, at hvis man gerne vil vlog, så skal man have et kamera, man kan tage med overalt. Lad mig være ærlig med jer. Nu kan I ikke se det så godt, tror jeg. Men det her kamera, det er et son of a bitch of a fucking kamera. Det er ikke et, du bare lige kyler i lommen og så hiver op igen, når du lige føler for at filme. Så jeg har sgu besluttet mig for, at vi skal ud og have et lille kamera, som forhåbentlig er lige så godt, hvis ikke bedre end det her kamera. Det er altid røvhamrende spændende at skulle ud og have nyt kamera som YouTuber. Jeg tror, det svarer lidt til, hvis du er ægte gamer og så skal ud og hente din nye computer, som du har set frem til mega længe. Eller hvis du skal ud og have dit nye spil, som du bare glæder dig til at spille, siden det kom ud. Du laver aldrig en skide. Du laver aldrig en skide. Er der et mikrofon på? Ja, der er en dead cat. Hvor meget gav du for det? Du skal sgu ikke åbne det, du er helt væk. Okay, stop. Normalt kostede det 5.500, men jeg fik det ned på 4.800. Luksus. Hmm? Det glæder jeg mig til. Ja, det er ikke dit. Nej, vi skal da filme med det i morgen. Vi er oppe i Fields nu, og tænker, at jeg kan lige godt gå over og overraske min bøbe, som regel ikke har nogen kunder. Det er super godt, skat. Nå, skat, jeg smutter igen. Hej, hej. Hej. Det var så sjovt, ham ekspedienten, han var sådan, ja, det er ikke lige mit område det her, men jeg kan prøve at hjælpe dig. Så siger han, jeg behøver ikke hjælp, jeg skal have det her kamera. Og det er du sikker på? Ja, jeg ved ret meget om kamera, eller sådan, du ved, jeg gad ikke lige sige, at jeg lever af at bruge et kamera flere gange om ugen. Da jeg skulle til at betale, så var jeg sådan, hvad, kører I stadig prismatch? Og han var sådan, fuck, der er et lille grimme barn, og kan få det dog dumme at se på, mand. Det gør vi. Han havde det. Normalt kostede det faktisk 5.500, men jeg fik det til 4.800. Det er jo ikke mange penge, men altså lidt af også godt jo. Og det her, det er, som I kan se, et Sony ZV-1. Det er et meget, meget, meget lille kamera, som jeg virkelig, virkelig har manglet. Jeg har virkelig, virkelig manglet et kamera, man bare kan putte ned i lommen, hive op og så filme, hvad der nu lige sker. Tit er det meget rart lige at kunne lave den her, whoop, okay, der sker noget grineren. Og det er der altså mulighed for med det her kamera, så jeg er meget spændt på at se, hvad det kan. Men her har vi det simpelthen. Bum. Det her har jeg virkelig, virkelig manglet. Er du sunshine, mand? Sådan ser det simpelthen ud. Og hey, der er flipskærm på. Det har jeg aldrig nogensinde haft. Det har faktisk ikke været bevidst, men jeg har aldrig haft flipskærm, fordi jeg kan se på mange YouTubere, at man har en tendens til, i stedet for at kigge her, så kigger man herover eller herop, når man snakker, og det virker bare sådan lidt underligt at kigge ved siden af kameraet, så det skal jeg lige vende mig til. Men må det ikke, det går. Og så har jeg faktisk set, at der er noget med, at kameraet tænder af sig selv, hvis man åbner for flipscreen. Det gør det sørme også. Hold kæft, hvor smart, mand. Nå.
Der er gået nogle dage nu, og grunden til, at jeg ikke har fået filmet, det er sådan set fordi, at vi står og laver bøffer. At det er ikke helt derfor. Forleden dag, der var Camilla og jeg inde og få læst vores hænder hos en håndlæser. Og det er også en video, I kan se på vores nye kanal. Den er altså lige netop blevet færdigrenderet. Det vil sige, at der er en ny video i morgen klokken søndag. Der er en ny video i morgen kl. 10. Det er hver søndag på Tove og Camilla kanalen. Imens kan jeg fortælle, det er lørdag aften. Det er skønt, det er dejligt. Min babyhund står for at lave mad. Jeg tænker bare, at det er også godt for Camilla at føle sig af, du ved, ligestilling. Så er det også godt, at det ikke altid er manden, der laver bøfferne. Selvom jeg klarer det bedst. Fodboldsæsonen er begyndt igen, og det vil sige, at vi har allerede været ude og spille nogle kampe nu. Jeg spiller ned i en klub, der hedder Hekla, som er ret tæt på, hvor jeg bor. Og nu er det sådan, at jeg har spillet så godt de sidste par kampe for andenholdet. Så nu har jeg sgu fået en adgangsbillet til førsteholdet i morgen, som spiller i morgen kl. 12. Lige nu her, der vil vi sætte os nu. Så er min splitsekund ved at sætte tænderne i en... Hold nu kæft, mand! Så om et splitsekund, jeg optager ligesom. Om et splitsekund vil jeg sætte tænderne i en dejlig saftig bøf, og så vil jeg... Vi skal ikke se Euphoria. Jo, vi skal lade være med at spille sejr, men før vi går. Wallah, jeg ser ikke Euphoria. Tror du, jeg er fucking en killing eller hvad, man? Så ses vi i morgen til en meget, meget spændende fodboldkamp. Jeg glæder mig til at vise jer. Godmorgen, bloggen. Det er bare lige mig, der vil lave sådan en... Jeg tager igennem min dag. Jeg elsker at starte min morgen ud med en masse kapsler. Helst i form af kaffekapsler, som overhovedet ikke smager af kaffe. Det vigtigste er bare, at jeg får følelsen af, at jeg har noget kaffe i kroppen. Og det betyder, at kaffe er lige med koffein, er lige med ekstra meget energi. Så når jeg skal op og løbe fra alle de andre op på banen. Dag, der starter morgenen ud med to håndværkere. Det er ikke den sundeste morgenmad, og lad os være ærlige. Det er heller ikke så skide frøderen igen, men det kom ned. Det værste, der kunne ske, det sker, og det er selvfølgelig, at jeg løber tør for koffein. Men så er det altid godt at have en Red Bull mellem benene. Det ved jeg ikke. Det har man bare. Jeg sidder selv med Johnny Gade. Jeg elsker Johnny Gade. Al den her koffein går i direkte i skid. Det er blevet tid til at sætte sit garn, for det går jo ikke, at man stiller op til en fodboldkamp med noget fucking ulækkert, grimt hår. Det er bare som om, det sådan går op for mig, at jeg er egentlig mega træt. Fuck, hvor jeg er træt. Jeg hader at stoppe og træt. Så det eneste rigtige i den her situation er selvfølgelig at gå ud og skylle den kede af det følelse væk. Med en god Red Bull, som hold kæft, hvor er den kold. Føj for satan da. Da jeg blev færdig med Red Bull, er det selvfølgelig tid til en ny energidrik. Ej, slap af. Jeg tager den bare med til kamp. Jeg drikker den ikke nu, og du er helt væk, mand. Jeg blev så glad, jeg fandt min vandre, og jeg troede ikke, jeg kunne finde den. Nå, jeg skal ikke bruge dem alligevel. Det er altid lidt nøjende at se, om man kan finde sin cykel. Der er mange cykeltyve i København, så jeg går altid lidt og holder vejret. Men det lykkedes, jeg fandt min cykel. Ej, okay, slap af. Det er ikke min cykel, det er også godt. Det er altid godt at cykle til kamp eller træning, så får man ligesom varmet lårbasserne op. Og nu tænker I, har du ikke en bil? Kan det lukke fucking røven? Selvfølgelig har jeg ikke en bil. Er I klar over, hvor fucking dyrt det er at bo i København? Er du helt væk, eller hvad? Så er det tid til kamp. Hvis man tænker på, at vi spiller serie 3, så er det helt god nat at have det her omklædning. Det ved jeg godt, men men ja, smukt er det. Og en, der ikke er smuk, det er Peter. Hold kæft, for han egentlig grim, altså. Til sidst havde vores dygtige træner selvfølgelig lige en masse vigtige ting, han lige skulle sige. Så når Benji råber af, som man helt sikkert kommer til, så lukker I røven på ham ved at vise, at han tager fejl. Så hvis han siger, at Carlo, nu stopper du mig fucking med at spille med fødderne, så laver du 70 afleveringer lige i fødderne på vores sted. Okay. Ikke? Det er sådan, vi lukker røven på. Vi vinder 5-2. Nå, scorede du? Jeg blev skiftet ind i anden halvleg, så fordi at holdet falder så meget i niveau, da jeg kommer ind, blev jeg skiftet ud efter 10 minutter. Så da jeg kom ud, så spurgte jeg træneren, hvorfor bliver jeg skiftet ud? Siger han til mig, det er fordi, at niveauet falder rigtig meget, da I kommer ind. Så nå. Men det der så sker, det er, at i halvlegen, der skifter han 4 mand ud og 4 nye ind. Det vil sige, at spillet, det bliver ikke det samme, fordi spillet i første halvleg var rigtig godt. Og vi får en 3-1 ved første halvleg. Så spillet, det falder bare i niveau, fordi at man skal lige i gang. Det ved jeg, der spiller fodbold, I ved, man skal lige have de der 10-15 minutter, før man lige kommer ordentligt i gang. Man skal lige, du ved, ind i det. Han er så bare røv iskold, vores træner, og hiver mig ud. Og han er bare ærlig, men niveauet falder, fordi vi skifter så mange ind, så du var bare lige ham, der røg ud. Nå, så røg jeg så ind igen, da der er kvarter 10 minutter tilbage, og var faktisk
tæt på at score. Header bolden på overlæggeren. Vi ender så med at vinde 5-2, og det er fint. Jeg er glad for, holdet vinder. Men om jeg kommer til at spille første hold det næste stykke tid, det nej. Så jeg rører nok ned på anholdet igen. Men helt ærligt, det er sjovere at være den gode på anholdet, end at være ham, der er sådan lidt slår i det på første hold. Jeg skal lige ind i det igen. Men vi vandt, og det er det vigtigste. Fucking smadret. Jeg hader den der tur hjem med cykel. Fuck, den er nederen, mand. Øj, mand. Med sådan en halvflad cykel, ikke også? Oh.